Jeg hedder Simon Hansen, og jeg er borgmester i Guldborgsund Kommune. Det har jeg været nu i 2 år. I dag er jeg i Sakskøbing, hvor jeg har været over at besøge vores madskole, som vi driver blandt andet i samarbejde med Sakskøbing Hotel. Og det er de smukke rammer, vi sidder nu her, hvor vi har fået lov at lave et lille interview, hvor vi kan fortælle jer endnu mere om det, vi går og arbejder med. Ja, chefen sagde også til mig, at vi skulle lave Nå, men velkommen. Simon Hansen, vil du ikke fortælle lidt om dig selv? Jo, det vil jeg gerne. Jeg er borgmester i Guldborgsund Kommune og har været det nu i 2 år. Og er jo virkelig, virkelig glad for det, og også glad for alle de projekter, vi får sat i søen hele tiden, hvor vi forsøger at udvide vores horisonter, men også at blive klogere på, hvordan vi kan gøre vores borgere dygtigere, klogere, sundere og alle mulige andre ting, vi arbejder med hele tiden. Ej, super. Jeg tænker særligt på det her med undervisningsforløbene på Sakskøbing Madskole. Hvad er det for overvejelser, der ligger bag, at kommunen går ind i sådan et projekt? Kan du fortælle lidt om det? Borgerne i vores område af Danmark er nogle af de borgere, som er allermest usunde. De har rigtig mange sygdomme, de fejler mere end én ting, og der skiller vi os desværre markant ud i forhold til resten af Danmark. Så vi er nødt til at kigge på og sige, hvordan kan vi gøre vores borgere sundere og skabe dem en bedre livsstil. Og der tror vi på i Guldborgsund Kommune, hvis vi starter med børnene, lærer dem mad på en anden måde, lærer dem at leve en sundere livsstil, så kan vi forhåbentlig ændre noget, der gør, at vi på sigt får en bedre sundhedstilstand blandt vores borgere. Og der tror vi på, at projektet på Madskolen i Sakskøbing er med til at så nogle frø hos de her unge mennesker, der gør, at de overvejer lidt mere, hvad det er, de spiser, og måske virkelig også kan påvirke deres forældre lidt. Hej, det er spændende. Så det lyder som om, det er tydeligt inden for forebyggelsen. Er det noget, som er højt på dagsordenen i Guldborgsund Kommune, eller hvordan ser du på det her med forebyggelse? Det er det, for desværre så bruger vi alt for mange penge på at behandle. 90% af sundhedsudgifterne i Danmark og også Guldborgsund Kommune, det bruger vi på behandling. Så hvis vi nu kan få sat endnu tidligere ind ved at have vores folkeskoleelever ude i nogle forløb, hvor de lærer om god og sund mad, så kan vi forhåbentlig om en 10-15-20 år se en ændring i vores befolkning på, at man rent faktisk har en bedre sundhedstilstand, og vi kan bruge pengene på netop at forebygge, i stedet for at behandle. Så det her er i virkeligheden en lille bitte smule forebyggelse. Ja, du kommer mig næsten i forkøbet i forhold til det næste spørgsmål, fordi det er jo det her med, I engagerer jer i sådan et projekt som for eksempel FEAST-projektet under Horizon-programmet i EU, og som jo meget handler også om sundhed, og hvordan ser du på som borgmester, at det er med til at udvikle kommunen? Er det ikke bare en masse besvær at være med i sådan et projekt, eller hvad giver det efter din opfattelse? Det, at vi kigger ud over landets grænser, også i forhold til samarbejdsflader, og søge jo også penge til at få realiseret nogle af projekterne. Der er jo 2 ting i det. Den ene er jo hele finansieringsdelen, der gør, at vi rent faktisk kan lykkes med nogle ting og forsøge at sætte nogle forsøg i verden, som det ikke vil være muligt for os økonomisk ellers at gøre. Og den anden del er jo den inspiration, man altid får, når man samarbejder med andre. Og der er jo masser af mennesker, dygtige mennesker ude i Europa, som vi også kan lære af i Guldborgsund Kommune. Det vil vi rigtig gerne på alle mulige områder, men specielt på hele sundhedsdelen. Ja, det er interessant. Tænker du, at det her det er noget, der sådan kommer borgerne til gavn? Er det nu, eller er det senere, eller hvordan er det? Jeg tænker allerede nu, de elever fra vores folkeskoler, som kommer ind i et forløb på madskolen og er der en enkelt dag, det kommer jo dem til gavn. De får en anderledes skoledag, en sjov skoledag, hvor de også samtidig lærer noget, som de kan tage med hjem og bruge, både jo, når de skal have mere madlavning ude på skolen i deres dagligdag, men jo også i virkeligheden i forhold til deres fremtid. Det handler om at så nogle små frø, der gør, at på et eller andet tidspunkt, så kan det være, at de siger, at der var der noget, jeg lærte den dag over i Sakskøbing om, hvordan man fik lavet hørfrø til æg, i stedet for at bruge æg, sådan så man kan bruge det i sin madlavning i stedet for. Så det er jo sådan nogle små bitte frø, man så hele tiden, så på sigt, så skulle det rigtig gerne gavne dem alle sammen. Og jeg tror bare, det de er der og oplever det, og har en rigtig god og sjov dag sammen med deres klassekammerater, det er jo sådan set rigeligt til, at man får noget ud af det.
Ja, du har selv deltaget i dag jo. Var det din opfattelse, at børnene synes, det var sjovt? Hørte du dem tale om forløbene, eller? Det var helt klart min opfattelse. De synes, det var sjovt, og man kan mærke på dem, de var også ærgerlige, når ikke de lykkedes. Altså, hvis der var noget, der ikke lige helt blev, som det skulle, så var de en lille smule ærgerlige, for de ville gerne levere på den opskrift, de havde fået. Så jeg synes, der var god stemning, og det var sjovt at opleve og sjovt at være med til, og jeg synes, det viser, at det er den helt rigtige investering, vi har lavet i Guldborgsund Kommune, både ved at putte nogle penge i hele konceptet omkring madskole, men også ved at søge ud internationalt for at sige, hvordan kan vi brede det her ud, sådan så at vi kan blive endnu dygtigere, endnu klogere i fremtiden på, hvordan vi ændrer vores børn og unges madvaner. Ja, nu kommer mit sidste spørgsmål. Det er jo det, at når vi kigger på det udefra, så er Guldborgsund Kommune er jo engageret i Madens Folkemøde, engageret nu i Sakskøbing Madskole og med i FEAST-projekter og en lang række andre internationale projekter. Det er nogle store satsninger, I gør inden for mad og sundhed. Har du nogle ord, du kan knytte på det? Er der noget, du håber, der kan komme ud af det? Eller hvordan ser I på det fra byrådets side? Jeg tror, der er sådan 2 dele i det. Den ene del handler om historien, hvor vi jo i det her område af Danmark er et landbrugsområde, altid har dyrket gode råvarer og gør det jo stadigvæk. Få bragt dem mere i spil, få fortalt vores borgere og fortalt omverdenen om, hvad er det egentlig, der bliver dyrket på Lolland-Falster, og hvordan kan man bruge det godt og positivt i sin madlavning. Så det er sådan den ene del, det er jo derfor, vi også laver det her, det er også derfor, vi er engageret i Madens Folkemøde, men den anden del er jo i virkeligheden også at få skabt en sundere madkultur. En madkultur, hvor mad ikke bare er noget, vi propper i hovedet, men mad rent faktisk er noget, som vi også nyder at lave og nyder at indtage, og som vi også indtager, fordi vi godt ved, at det er sundere for os nogle af de alternativer, vi ellers kunne vælge. Det var mange spændende ord, det er dejligt. Vi håber meget, at det er noget, der kan brede sig til andre danske kommuner også. Det er i hvert fald flot, hvordan I går foran i Guldborgsund med det. Tak for det. Tak. Hvad har været det bedste ved dagen? At vi har været sammen om at lave mad. Mm-hmm. Ja. Hvad tænker du, Sofia? Jeg synes faktisk også det samme. Er der andre ting, der har været gode? At vi fik lov til at prøve lidt, altså. Ja, lave mad. Det var hyggeligt. Ja. Hyggeligt at lave mad en hel dag. Ja, det var det faktisk. Hvad har I lært ved det? Hvordan man laver bedre mad for klimaet. Ja. Er der andre ting, I har lært i dag? At det faktisk ikke er så svært at lave mad. Hun snakkede også om nogle madteknikker. Kan I huske, det er nogle forskellige måder, man skulle holde på tingene? Og... Ja, det der med bjørnet. Ja. Bjørne hvad? Det ved jeg ikke. Bjørnegreb. Ja.